tusind tak til MyProtein for at sende den her mega nice mask, som vi har haft på hele turen. Og en masse fedt træningstøj og træningskost til. Skyder og proteinbar og chips og snacks osv. til turen. Husk, at I kan spare 40% med koden MAXEMP og brug linket i beskrivelsen. Jo folkens, velkommen til en ny vlog, og hvad er vi på vej til nu, skat? Vi er på vej ind til sådan Rudeby Centrum for at leje en bil. Lige præcis, så vi skal leje en åben bil, og vi ved ikke helt, hvad for en bil det bliver nu, fordi de kører en masse tilbud lige nu. Jeg tror, det er lidt på grund af, at de døjer med at leje biler nu i de her tider. Jeg tror ikke, der er så mange turister, nej. Nej, så det er jo mega fedt for os, så kan vi jo få rabat på en bil. Det bliver mega fedt, og jeg har set frem til den her dag, og så skal vi bare køre langs kysten og køre rundt her på Mallorca, virkelig opleve noget i dag i hvert fald. Og i går der slappede vi sådan lidt af. Vi var alligevel inde i træne, og vi gik faktisk nogle lange ture og var inde i byen og spiste. Men i går var sådan lidt en afslappningsdag, hvor vi var bare nede ved poolen og sådan noget. Det var virkelig rart, og så har vi ligesom gjort klar til i dag. Og skal muligvis ned til der, hvor jeg var for 4-5 år siden, sammen med min familie. Vi vil vende tilbage, når vi nærmer os ind mod selve Port Alcudia. Vi har like 4 km lige nu, og vi er allerede gået 500 meter. Og klokken er 8:15, så det bliver en mega fed dag. Walkie, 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 on the road again. Faktisk, alle hernede, de har hunde til at vogte deres boliger. Så er vi endelig kommet til stedet efter en lang gåtur, mand. Oh my god. Shit, mand. Efter 3 kvarter i den her varme her, så er vi endelig kommet her. Ja. Okay. Er det open? Ja. Ah, okay. Ja. Nice. Og så er lige solen her. Stop. Okay. Nice. Jeg har lejet en Mini Cooper, og det er damen, der får lov til at køre først. Damerne først, som man siger. Ja. Og den er så mega lækker. Vi har åben. Vi kan lige lave et review af den her senere, når vi lige skal handle i Little. Det er sådan en hvid en. Den er sat med lækker, den er. Også med det åben plads og sådan noget. Og mega godt tilbud, vi fik på den. Så det her, ja, det, det bliver en mega fed tur, mand. Den er eddermame sød, den her lille Cooper her. Ja, den er mega sød. Og prøv lige vise det her. Ja, prøv lige at overveje det hele der. Det er altså sådan en, det er virkelig sådan en rigtig turistbil. Det kan noget. Det kan noget, det her. Når vi her, vi skal lige over i lidt. Og sådan her ser den altså ud. En hvid en her. Det kan fandme noget, det her. Hej hej. Hej. Very good. Hallo. Hola, hola. Hola, hola. Så har vi købt snacks her. Og vi har også fyldt tasken op med det her i. Nu har vi købt noget skyer og nogle boller og noget pålæg. Og nu er vi lige i gang med at tanke. Vi skal have noget drik. Er vi klar til roadtrip, skat? Det er jeg glæder mig. Ja. Det her, det bliver mega fedt. Så, skat. Hvad har du med? Manna og vand. Let's go. Stay hydrated. Tak for det, skat. Selv tak. Der har vi. Der. Så er vi ligesom klar og parat til at køre. Var det billigt? Jeg kan alt det her. Manna og vand og benzin. 30 euro. Damen, hun giver benzin. Damen giver benzin og drikkelse, og så giver jeg bilen. Så jeg tænker, hun starter lige med at køre, og så kører jeg her lidt senere. Vi skal lige tilbage til hotellet og så videre. Fordi vi glemmer selvfølgelig det, vi skal med. Ja, vi glemmer selvfølgelig. Det er jo det er typisk også. Vi skal lige tilbage til hotellet, vi skal have noget at spise, og så skal vi on the road, og vi tager den bare sådan lidt på gefylen og kører rundt på Mallorca langs kysten og sådan noget. Vi skal være tilbage kl. 9 og kl. 10. Vi har nærmest 11 timer, vi skal bruge hele dagen på at køre. Det her det bliver en mega fed vlog, og det bliver virkelig en fed tur. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig. Så vi lige kommer tilbage på det hotellet her. Vi skal lige have noget at spise og det, og hente de ting, som vi selvfølgelig lige har glemt. Og det er altså en lækker udsigt her. Jeg ved ikke, om I kan rigtig se det, men der er bare vand, og så er der en pool deroppe. Ja, vi er inde i en bugt, men der er ret meget lys her på kameraet. Og så hotellet her, og min dejlige kæreste. Together. Vi har været så smarte at købe noget brød i Little, og noget til frokost, og så har vi købt sådan noget skyer her, og noget pålæg. Vi skal se noget sjovt. Prøv lige at overveje det her lille bagage, men så kan vi ikke være en skid her i. Det er også min mæs, den her. Ja, så lige nogle af vores ting, så er vi klar, skat. Mm. Ja, tjok! Vi kan fandme høre musik fra mobilen af. Let's go, og det gamle, vi gør her. Det her, det kan fandme noget, mand. Det er fandme fedt! Altså, det er livet det her med at køre i en åben bil, en cabriolet her, og så på Mallorca.
smøre solcreme på. Vi holder lige en pause. Vi overvejer lidt, om vi bare skal lave YOLO og så bare køre hele Mallorca rundt. Det kan være fedt. Eddermame med hver content. Content! Ja, tak! Oh my god! Sæt med kommet ud til sådan en rigtig gedde stil. Det nærmest kun kan være én bil. Ja. Det er det eddermame tæt. Du møder en anden stil, vi er nærmest kun ind i. Rigtig der. Det er jo helt galt. Vi er også de eneste, der kører her. Jeg ved sgu ikke, om det er... Og man må køre 50 her. Man må køre 50 her. Hvis man kommer kørende 50... Okay, her kan... Med smukt, mand. Holy moly, mand. Ja, om 8 minutter er vi der. Den by, som jeg var her for 4 år siden, fandt lige et Instagram-billede, hvor jeg lige fandt ud af, hvor det var. Og det hedder Palace de Mallorca. Ja, det er sjovt. Jeg kan kende det sted, hvor vi drejede ind. Og det er sådan 5 år siden, jeg kørte derind med bus for. Det er helt déjà vu. Wow, det er bakker her. Det hedder med nogle vilde bakker her. Det ser man altså ikke i Danmark. Jeg ved ikke, om man kan sådan rigtig fornemme det, men der hedder med stejl her. Og så kom vi altså ned til stranden der lige om lidt. Ja, det er sat og offroad. Jeg har ikke set det rigtigt, men der edder med overflug. Det er bare sten der. It's very beautiful, but you cannot see. Så er vi kommet til her, hvor jeg var for 5 år siden, og vi holder lige her med bilen. Hvis I kan se herovre, så var jeg på det her hotel, som er sådan et stort hotel, hvor det er de her 3 bygninger i alt. Jeg var herover, og jeg fik faktisk taget billede langs her, man kunne gå, og så var jeg altid hernede og bade ved stranden. Virkelig en mega fed. Hvad kalder man egentlig her? Det er en bugt. Ja, sådan en bugt her. Det er fandme smukt. Og nu er det lige ved at vælte. Så det er fandme sjovt at være her, så kan man komme ind i den der grotte derovre. Sådan der. Tak, du er varm. Som I kan se her, så er der en masse huse her. I forhold til hvad jeg husker. Jeg kan bare huske, at jeg badede her for 5 år siden. Prøv lige at se. Og det er virkelig rent. Det er virkelig helt clean water. Ved stranden hernede. Og så går vi videre op ad trapperne, så vi lige kan komme op til det hotel, hvor jeg var. Så er vi hernede. Holy shit, du er med hårdt at gå op ad de trapper der. Jeg er ude af form. Ja, ude af form, selvom vi har gået vildt meget de sidste par dage. Nærmest 8-10 km hver dag i den her varme her. Jeg kan faktisk vise et billede, som jeg fik taget herovre lige. I kan se det nu. Så er vi ved at være oppe ved hotellet her, som I kan se det ene her. Og det hotel, hvor vi var. Det er så alle tre. Og så, jeg kan faktisk huske det her, som om det var i går, mand. Det er sjovt at være her. Hvad, hvem er du? Jamen, jeg er. Ja. Jeg er din boss. Min boss, okay. Og der har vi Duen. Hold kæft, det er hårdt. Jeg er færdig. Ja, hun er færdig. Jeg skal have en is. Jeg var i en af dem heroppe omkring, det var der, hvor vi havde. Og så var hotellet hernede. Vi kan prøve at gå ned til hotellet, der kan man jo stå ud over. Hvis det er. Jeg ved ikke, om man kan komme ind, men det tror jeg godt. Okay, det ser ud til, at selve hotellet her, det er helt dødt. Det er jo et kæmpe hotel, men det virker til, at det er lukket. Der er jo mange hoteller, der er lukket her på Mallorca. Faktisk det hotel, vi skulle have været på i Palma Nova, det var lukket. Så vi fik et andet søsterhotel, så det ser altså helt tomt. Prøv lige at overveje. Der er ingen mennesker her. Det ligner virkelig Walking Dead. Der plejer at være mega mange mennesker her. Men det er helt... Det er klodsen. Det er virkelig uhyggeligt. Jamen jeg tror ikke engang, det ligner det er lukket dernede. Åh, oh, det er dejligt herinde. Ja, åh, oh, det er mega rart her. Skal vi lige holde lidt pause? Jo. Prøv at se her. Det er eddermame. Jeg har aldrig set et hotel, der har været lukket. Det er jo... Prøv at se. Herinde, det skulle være åbent, og der var butikker her, hvor man kunne få is. Og her, der er også lukket. Hvor vi var inde i receptionen. Og hernede. Men dernede. Der er poolen helt tømt og holder 100 skinner. Jeg håber, at nøglerne ligger der. Vi tror faktisk, vi har glemt nøglerne inde i bilen. Det er ikke været så smart. Krydser fingre for det. Fuck, vi er dumme. Ej, det er vi har bare haft bilen åben. Det hedder med at være dumt. Fuck, hvor dumt. Nej. Så dumt det der. Der er varmt. Jeg sveder lige nu. Holy moly. Jeg er så okay. Jeg ved ikke, om man kan se det. Nej, man ikke rigtig. Se det her ting. Slot. Ja, vi kan tage det her slot her. Så lige nu der er bare aircon på lige slap af, og så lige finde ud af, hvor vi skal hen næste stop. Så er vi ankommet til en mega nice by. Det kan godt være, at vi faktisk skulle holde her, skal det gader her. Og kommer en kæmpe form for kirke. Ej, den er så flot. Jeg ved ikke, om I kan se den her. Jo, lige her. Ej, den er lukket, så vi kører bare videre.
Vi er på vej over til et fyrtårn. Det er mega fedt, at der er nogen på Instagram, der har skrevet til mig om nogle fede steder, vi kan tage hen. Det er mega fedt, at I gider det. Så vi er ankommet til den by, hvor vi skal se et fyr. Så er du klar til det, skat? Ja. Og vi fandt en parkering heldigvis. Jamen, der er virkelig, virkelig mange, der holder. Og jeg er glad for, at vi faktisk lejede en lille bil, fordi den kan altså bare holde over det hele. Og den er nemmere at køre i stedet for at køre i sådan en kæmpe. Fordi vi havde tænkt på sådan en Ford Mustang der. Det kunne også være mega fedt, men det må vi vente til en gang, vi skal til USA. Fordi det er jo rigtig populært at køre i en Ford Mustang der. Så like for en tur til USA. Ja, så smash et like og sådan noget der. Virkelig indtil videre har det været en mega fed dag. Ja, der er mega skyet, og det er for mega lækkert. Vi blev nødt til at tage taget på. Fordi ja, vi blev nødt til at tage taget. Fordi vi var ved at blive brændt. Ja, ja, altså min næse, den var helt. Og her har vi havnen og en masse både dernede. Og som I kan se herude, har vi det lille fyrtårn. Jeg ved ikke, om man lige kan spotte. Jeg troede, det var større, skat. Vi blev snydt. Vi blev mega snydt. Vi er kommet til vandet. Ja. Og det lille fyrtårn herovre. Og det er dejligt køligt her, fordi der ikke er så meget. Så dejligt, der er skyet. Og der er en stor ananas her. Det er virkelig big pineapple her. Så er det fandme op med taget. Så vi kan få noget sol. Vi kører mod Palma, som er hovedstaden på Mallorca, eller hvad man kalder. Den største by på Mallorca, hvor lufthavnen er. Se et slot. Så er det tid til motorvej. Den første motorvej. Woohoo! Her kører de crazy. Ja, de kører mega crazy. Så kryds fingre. Jeg er blevet stukket af en bi. Ja, hun er lige blevet stukket af en bi, sådan for 5 minutter siden, da den fløj. Så er vi sat med ankommet til byen her, mand. Jeg ved, hvor mange biler der er. Ah, sindssygt mange biler. Man skal virkelig holde tungen i munden, mand. I forhold til der, hvor vi lige kommer. Forhold til der, hvor vi lige kommer fra, der er der godt nok mange biler. Ja, der er så. Ligesom. Jeg optager ligesom. Så er vi ankommet til Palma, og vi skal op til det slot nu. Og der er beder med, men godt nok stejl. Vi får godt nok gået en masse her. Ja, for det. Så en masse motion. Status er lige nu, vi er blevet ved med at gå herop ad den her bak, og der er virkelig varmt. Vi har kigget på det skilt derovre, og det, vi har ingen anelse om, hvor det slot er. Så vi vælger bare at gå ned til bilen, og så bare køre op her. Fordi vi ved jo ikke, om vi skal gå sådan en halv time, en time i den her varme her. Så jeg tænker bare, det er smart, at vi kører. Og så vil jeg hellere se det fra bilen hen og gå en time og så en time tilbage. Jeg er glad for, at vi ikke gik, skat. Ja, det var den med langt, men den er der. Den er her, og vi har det sådan lidt, det er ikke behov, hvis man skal betale for at se det. Så det skulle fint nok bare at se udefra her. Man har det her. Så tænker jeg, at vi lige går ud og kigger heromme. Bagved, så kan man se ud over byen. Så det tænker jeg lige, det skal vi lige have set på. Ja, det er en form for slot, det her. Hvad gør vi ikke for at få en vild udsigt? Vi stopper lige det hele, og så tager lige din mobil her. For at give et billede herfra. Jeg ved ikke, om I kan se hele byen. Og så zoomer, så kan I se hele byen her. Det er eddermame en vild udsigt herfra. Se havnen dernede. Få lige taget billede her, så sekunder. Don John, tilbage til bilen nu. Let's go! Woohoo! Jeg håber, det bliver god. Så er vi kommet til noget, der hedder Andraxt. Jeg ved ikke, hvordan, om jeg udtaler det rigtigt, men det er sindssygt med nogle bjerge rundt om og sådan noget. Og der er en på Instagram, der sagde, at man kunne sidde op i de bjerge, og så kunne man kigge ned gennem sådan noget glas. Nu ser vi efter, om vi kan finde det overhovedet. Nu skal vi, hvad skal vi have nu? Skal i. Ja. Tid til en is. Mega varmt. Ja, jeg har eddermame også varmt. Så vi har fundet et issted, og vi har havnen lige hernede. Og havnen er hernede, ja. Så får vi en lille is her. Den eddermame er god. Velbekomme, så køler vi ned, og så får vi en slåsrejse, og så går vi ned i byen. Et is var ikke nok, så vi køler lige ned på to slot, eller en slåsrejse hver. Og så en lækker udsigt hernede langs stranden. Så går vi hernede ved de jagt. Det her er det vanvittige jagt, vi har her. Sådan en kunne jeg godt tænke mig at fødselsdagsgave, skat. Okay. Så begynder jeg bare at samle flaske ja. Nu. XD. XD. Donation goal til en jagt. Og så stream. Prøv at overveje at stream og lave vlogs et helt år for en jagt. Det kunne eddermame være content. Og så bare sejle jorden rundt. Ja, sejle jorden rundt. Et og så håbe på, at der er godt internet der, hvor man er. Ja. It's beautiful. Det her, det er muligvis det sidste levende bevis på, at jeg har været i live, fordi jeg er bare rettet.
Han har kørt 20 minutter og kørt parkeret to gange. Ja, jeg har sparet 10 minutter på GPS'en, så 200 IQ, mand. Og jeg er bange. Er du bange? Men det er meget flot ellers. Ja, prøv at se. Jeg har valgt den her vej, fordi jeg ved, at det er en flot vej. Hold i stedet for at køre på de der motorveje der, så er det sgu da mere hyggeligt, at jeg sidder her. Det var ikke motorveje. Jamen, det siger vi ikke stik. Ej, det er da flot her, skal jeg. Ja, det er mega flot. Jamen, jeg kender det nemlig godt her. Men jeg er lidt bange. Hvad er du bange for? Derfor! Ej. Den står med at køre 90, så det er jo fuldstændig bindegalt. Vi kører 60. Hvis GPS'en siger, at vi må køre 90, så. Hvis man kører 90, så er sådan nogle her, så er det fuldstændig crazy daisy, man. Derfor tror jeg, at jeg kommer nævne med hjem. Opdatering følger shout. Ja, hvis videoen ikke er længere, så hvis videoen kommer ud, så har vi overlevet. Ja, hej. Hej. Ja, så lige kørt, vi kører langs kysten, og det er virkelig, virkelig flot. Jeg bliver nødt til lige at holde ind her, for det er fuldstændig sindssygt. Jeg ved ikke, om vi lige kan komme ud her. Lad os se her. Prøv lige at overveje det her. Det kæder med mig noget. Det er med flot. Kæft, det er smukt her. It's beautiful. Very nice. Update lige nu, det er, at vi er kommet til noget, der hedder De Soler, og nu er det tid til, at damen hun kører lidt. Det har været vildt at køre i bjergene. Man er eddermame, man skulle køre langsomt nogle gange og være sådan rimelig forsigtig, fordi der kommer bare nogle vilde sving, men det har været en oplevelse, og ikke noget, man bare lige kunne opleve normalt. Jeg er faktisk glad for, at jeg kørte forkert, for ellers så var vi nok ikke kommet i de bjerge, eller måske senere, hvor vi nok ramte de bjerge. Så indtil videre har det været en mega fed tur, så lad os lige få åbnet op. Jeg vil trykke, skat. Nå. Det er vandet. Så er vi klar, skat. Er vi klar til road trip? Mega klar. Hvad er næste by? Det ved jeg ikke. Nå. Det var sådan langs kysten. Okay. Vi er egentlig på vej hjem af nu, men vi tager den langs kysten, ja. Så vi er nok hjemme om 2 timer eller sådan. Og klokken er lige nu 8, så det passer med, at vi er tilbage. Nej, klokken er lige nu 18. 18:20. Jeg er drunk. Jeg tror, det er godt nok, du kører. Men i hvert fald, vi vil vende. Vi har næsten kørt hvad? Vi har kørt like 70% Mallorca rundt nu. Tag lige de sidste 30. Ja, så vi tager lige de sidste 30 der. Okay, det sjoveste skete lige, da vi kom kørende. Så det papir, som vi har bevis på, at vi har lejet bilen, det fløj simpelthen ud. Så jeg blev nødt til at løbe tilbage for at få fat i den. Og kæft, det ser sindssygt ud, det der. Kommer lige under sådan en der. Holy moly. Godt tidspunkt lige at filme, hva'? Ja. Vanvittigt. Men det her papir faldt ud, så jeg blev nødt til at løbe tilbage. Hun har en snap, hvor jeg bare løber. Det var med heldig, at den ikke var flået ud over bjerget. Så har vi fandme været lidt lort. Men nu gemmer vi den altså hernede, i stedet for den er der. Så er den i hvert fald gemt. Det giver bare sådan en sus i maven. Altså, hvad foregår der? Så går der bare en ged der. Little. Little goat. Little goat. Hallo? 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 Hvad laver du her, mand? Du skal sgu da ind. Har vi lige pitstop, hvor der er en masse geder her rundt omkring her. Det er virkelig en gedeskov. Man kan bare høre geder. Bare Hvor der er en gruppe drenge. De stod og hørte opera. Ja, jeg ved heller ikke lige, hvad der foregik. De sad bare og kørte billede opera. Jeg fik lige skudt nogle billeder der. Så nu kommer der en tunnel. Kører vi på den anden side af bjerget igen. Det er så vildt, når man lige kommer under her. Det kan nu. Thank you.
Det er virkelig for sindssygt det her. Det er eddermame med en tur, jeg aldrig vil glemme, mand. Jamen, det er ubeskriveligt. Det er virkelig, jeg er helt modest. Ja, det er utroligt sådan noget her, det egentlig kan være på jorden, men det er virkelig, det er ikke noget, man lige oplever til daglig her i Danmark. Og det er også respekt til dem, der cykelrytter, der cykler op af det her. Det er sindssygt, de kan det. Kræder med med meget kondition. Ja, virkelig. Prøv lige at overveje her. Og det er sjovt at tænke på, om bare 20 minutter, der er vi inde i centrum. Ja, om 20 minutter er vi faktisk der, hvor vi næsten lejede vores bil. Det, jeg forstår ikke, det her kan være 20 minutter væk fra der, hvor vi bor i, på Mallorca. Det er sindssygt, hvordan det lige kan skifte her. Så er noget på den tidspunkt af dagen, hvor vi skal sige farvel til hende. Hun har sagt med at være god. Hvad siger du? Så vi siger farvel til hende. Og så skal vi lige tanke. Så er vi på vej hjem. Og har godt og vel været 4,5 km at gå cirka. Ja. Og det har været en solid dag. Jeg tror indtil videre har mobilen sagt, at jeg er gået 15.000 skridt. Og vi har kørt hele Mallorca rundt. Det man vil sige, det er men også godt på gået. Den her tur, det er måske 7.000 skridt. Ja, lige præcis. Det er en lang tur at gå, men så får vi lige gået lidt. Ja. Så det er super nice. Stay active. Ja, lige præcis.